Med rødkridt i Afrika. Anders Petersen. To topasers gule slørglans på en purpurfarvet slette. Et fornøjet lille rovdyr lægger sig bekvemt til rette i en dynge kakiklæde lig. Alt er blod i miles omkreds. Størknet blod og lavrød blod og blod i friske sår. Blod på blege pander under et blodklistret hår. Langt mod vest står solens sidste purpurglød som blod. Blod, der bærer bønner op mod Gud, der er så god. Og selv flodens klinger og sladren omkring lava og granit lyder som en kællingslallen, dystert og vemodigt blidt. Der er blod i flodens vande. Den er rød og tyk af blod. Men langt ovenover livet sidder Gud, der er så god. Er der større gru end dødens, når den stødhed koncentreres efter slagets vilde vanvid, når der nænsomt dissekeres, og de krampetrukne kroppe endnu dampende parteres, og når de, der ligger stive, ikke faldt for land og flag, når de kun var store drenge uden vrede eller nag, stakkels sorte dumme børn, der angst forundret blev slæbt frem i kamp af hvide kristne for brutalt at blive dræbt. Gennem flodens dumpe hulken hører skåret fra hede læber og en lyd som ben, der brydes mellem stærke rovdyrkæber. To topasers gule slørglans og en purpurfarvet flab holder æresvagt ved dyngen af de kristnes tunge tab. Og højt op over livet og dets dumhed og dets blod sidder Gud, der aldrig vredes, for han er så ejegod.